Hej alle sammen, og velkommen herude i Nordskoven på en lidt grå dag. Men den er fed den her dag, for prøv at se her, hvad jeg skal ud og lege lidt med. Jeg skal ud og prøve den her Scott Voltage Tuned. Og der vil jeg gerne lige sige kæmpe stort tak til Scott Sport Danmark for ligesom at have lånt den. Og hvorfor skal jeg ud og prøve den? Fordi det er den her nede, der er lidt mere interessant. Det er en letvægtscykel. Letvægts e-bike, skal jeg huske at sige. Normalt så kører jeg på min dejlige Cube, jeg skulle lige sige store Cube. Store e-bike, men det er jo egentlig bare en ganske normal e-bike, hvor det her, der er vi over i en lidt ny niche, tror jeg faktisk, jeg vælger at sige. En lidt ny genre, og det er noget helt andet. Fordi lad os lige prøve at kigge lidt på nogle specs her. Det, som vi skal kigge lidt på, det er jo det her med, den vejer noget mindre. Fordi den store, normale e-bike, jamen nogle gange så er jeg ved at køre og tænke, den er faktisk lidt overkill til Danmark, fordi de har et 750 watt-timer batteri, hvor den her, den har altså kun et 360 watt batteri. Og min udfordring, når jeg er ude og give fuld gas, selvom jeg kører i EMTB motor osv., når jeg så kommer hjem, så har jeg stadigvæk 50, måske endda 60% strøm på. Så fordelen ved de her letvægts e-bike, det er jo sjovt nok, at de vejer det mindre. Fordi hvis vi kigger på en normal e-bike, så vejer de fra 23 kilo, dem i carbon, og så helt op til 26. Eller er det 27 kilo, Kurt? Jeg har hørt, at nogen de kommer op og lige... der bliver givet pæne håndtegn bag ved kameraet lige nu. Nej, de kan godt komme op og veje en hel del. Og min Cube, den vejer lige 25 rent ud. Den her, den vejer fra 17,9 uden pedaler og så videre. Men jeg har lige haft den op på badevægten her i morges. Og nu er det altså en badevægt, det er jo 100%. Men altså 19,9 kilo med pedaler på uden tubeless. Så altså... Det, som der jo er fordelen ved en letvægts e-bike, det er jo, den vejer det mindre. Og dermed så skulle man også få mere følelsen af det her med, det er lidt ligesom en analog eller antik cykel, som nogen de efterhånden kalder dem. At manøvrabiliteten og det her med, at du kan nemmere smide den rundt og huhaj, det skulle være det nemmere og sjovere. Selvfølgelig så hjælper de ikke helt lige så meget, som de store fuldblods, de gør. Men det er jo der spørgsmålet kommer ind. Kan det her noget, og er det egentlig for alle? Jeg tror ikke, det er for alle, men jeg tror, det har sin egen ret i det danske MTB-segment. Godt, lad os lige prøve at kigge lidt ned på selve motoren. Man kan næsten lige se den. Man kan lige ane, den hedder TK-motoren, fordi den er meget, meget, meget lille. Jeg har lige et billede her, hvor den ligger i min hånd. Og selve motoren, den vejer faktisk kun 1,8 kilo herinde. Meget, meget, meget diskret og vanvittigt lydløst. Så motoren her, det er fra TQ. Den kan smide 300 watt ud, og så har den et træk på 50 Nm. Og det er jo noget mindre end for eksempel den helt store Bosch fuldblods. Men igen, så er spørgsmålet, hvor meget skal man egentlig bruge her? Og herinde i downtuben, der har vi batteriet, som er på 360 watt-timer. Og sammenlagt, så vejer de her to 3,65 kilo, som faktisk er 400 gram mindre end for eksempel Bosch's osv. Alright, og så kan man se heroppe i selve rammen, der har vi altså et integreret lille display. Nu er det selvfølgelig 100% batteri, vi skal ud og teste, og så heroppe, der har vi en meget, meget lille remote heroppe ved styret. Og der er tre modes. Der er den laveste, der er en mellem, og så er der high assist. Jeg kommer nok til at ligge mest i mellem og i high assist. Og så til den opmærksomme seer, så er der jo her foran, der er en flaskeholder, og her bagpå, der sidder sådan en lidt større klods, hvor du faktisk kan sætte en range extender på, som kan give dig 160 watt-timer mere, så kommer du faktisk komme op på 520 alt. Og så er du deroppe, hvor man, det er stadig ikke en helt normal e-bike, men så skal vi huske på, den vejer faktisk omkring 5 kilo mindre. Men nok om specs. Jeg tror, vi skal ud og teste det her. Der bliver glat i dag, som altid. Lad os komme ud på sporet. Godt. Den opmærksomme seer vil bemærke, at der er 100% strøm på nu, hvor vi begiver os ud. Og nu er vi i fuldmå. Ej, den hjælper faktisk rigtig, rigtig fint her. Og så er der jo det her fancy, fancy elektriske gearskift på. Det skal man også lige vente sig til, kan jeg godt mærke. Det er lidt omvendt af, hvad man plejer, synes jeg. Okay, klatretest. Tid til klatretest. Vi er nu i fuld assist, og vi kører op ad serpentineren her. Jeg kan godt mærke, at man skal da give det lidt ekstra, og man skal skifte noget mere gear. Der er et eller andet, der lige knæger. Og vi har allerede gået 3% ned i strøm. Det bliver en hård dag, det her, tror jeg. Ja, ja. Så får vi også pulsen lidt op. Normalt kan man bare sidde og padle heroppe af. Nu skal man lige lægge nogle kræfter i. Den hjælper stadig godt. Nu ved jeg jo heller ikke, hvad den er sat til ind i appen. Det har jeg ikke helt været inde og pille i. Det er jo en democykel, som andre de har brugt før. Ja, man skal bruge lidt flere kræfter lige pludselig. Det kan jeg godt mærke.
Man får pulsen op, selvom den er i fuld assist, men den hjælper stadig ret godt, og så er den sindssygt lydløs indtil videre. Det er godt gået. Og skal vi have det her bremsehalløj af? Nu skal man huske, nu skal man faktisk virkelig være det gear, man gerne vil være. Hopper godt indtil videre. Knirke, knirke, knæ. Ja da. Man kan godt mærke, at den er lidt mere agil i det, kontra en stor fuldblods. Så lad os teste den på noget bøvl. Nu skal vi lige vende sig til de ældre bremser her. Hold op. Vi er jo tilbage på frame-bremsen nu. Øj, det ligger godt. Wow. Imponerende. Nå. I 10 minutter inden, der har jeg brugt 9% strøm. Det er da også et stykke. Jeg skal lige ned og teste den her nede. Der er kommet den her nye sådan semi-skinny, kan man vel kalde den. Arh, den kom jeg rigtig, rigtig skidt ind til dig. Den ligger lækkert til min hjælp. Mangler bare lige et bøm til den store, så jeg måske turde tage den en dag. Og så den her, den kunne også godt lige bruge en opdatering, ja, lige præcis. Ja. Ui. Oh. Selvom det regner, så er det tørt herinde, kan man godt se. Ui. De her bremser er man ikke lige vant til. Men den flyver, altså ligger rigtig godt cyklen, synes jeg. Det er ui. Nå, nu skal vi op ad den lange her. Og nu gør jeg noget rigtig, rigtig vanvittigt. Nu vil jeg prøve at se i midtassist. Og jeg er i ikke super god eksisterende form. Jeg tror, jeg vil kalde det e-bike form. Jeg er blevet forvandt og luksus. Så nu skal jeg faktisk selv til at pedalere lidt heroppe af. Og det knæger lidt. Det er altså cyklen, det er ikke mig. Jeg piver kun. Og det må man også godt. Åh gud, jeg er allerede på den største klinge. Det var da en forfærdelig erkendelse. Nu må vi se. Klarer han den? Vi har sat den helt op. Jeg skal godt gå et tandhjul ned, sådan der. Ja, det er okay indtil videre. Nu kommer stigningen så også. Jeg vil aldrig sådan gøre det i lågassist. Sådan kan vi også sige det. Uha. Uha. Klarer jeg den? Det gør jeg. Ja. Okay. Det var faktisk udmærket. Det kunne man godt. Og så også, hvis man begynder at vende sig til det, og kommer i det der form. Perfekt. Godt. Teknisk smelt, kan man næsten kalde det her. Unødvendig smelt, et sted, der kommer herover i hvert fald. Hvor tegn de lige kommer ind og siger goddag. Hup, hup, hup. Og så går det nedad. Skal vi lige passe lidt på kursjul, det er også glad. Kom ud i den så lidt i dag. Den er nemmere at svinge rundt, sådan til siden, vil jeg sådan vil sige. Det der med en fuldblods e-bike, der skal man virkelig mene det, når man læner den. Her, det går sådan bedre og nemmere. Oj. Oh. Det er fint glat. Test den. Ja. Godkendt. Huha, jamen får der pulsen op, og på det så skal vi lege. Det er en sort, det står på skiltet der. Sort teknisk med rødder. Lige før der fandt en vej man ikke skulle, så nu filmer kort lige lidt op fra, og så må jeg se om jeg kan klare mig op i
full assist mode. Okay, lad os prøve at se. Kan vi komme op over der så? Det var ikke kønt, men vi klarer det da. Det var bedre. Hvis Christian han siger på videoen, det her det første forsøg, så lyver han. Fordi vi grinede rigtig meget første gang. Kønt, men vi klarer det da. Det var bedre. Nu har vi jo kørt 4,68 km, og vi har fået testet lidt af hvert. Og til jer, der sidder og siger, jamen Christian, du har slet ikke fået testet det der traction lock. Det var overhovedet ikke, fordi jeg har glemt det. Det var meningen nemlig, så det tester vi senere. Ikke også, Kurt? Jo, ja. Det er godt. Og til jer, der ikke ved, hvad traction lock det er, det er den her, hvor så kan man låse bagdæmperen til cirka effektiv 100 mm, så klatrer den bedre. Men vi har fået kørt de her 4,68 km, og lige nu er der 78% strøm tilbage. Og vi har jo også givet den rigtig meget fuld gas i high assist, så nu vil jeg prøve at køre sådan lidt midt assist, når det bare går lige ud, for det tror jeg rigtig fint, man kan. Og igen vil jeg lige huske på derude, min form, den er ikke sådan super god, fordi jeg er kommet lidt for meget i e-bike mode. Jeg kan også godt mærke det her med, man skal altså skifte gear noget mere, end man behøver med en fuldblods e-bike, hvor man bare kan lad den gøre arbejde lidt. Nu skal du faktisk selv pedalere, så får man lyst til at skifte ned. Så skal man så lige vende sig til det her. At det er sådan lidt omvendt af, hvad man er vant til. Men det er jo mit problem. Nu skal vi videre. Se, nu prøver vi lige en sektion her i low mode. Og når det bare går lige ud ligesom det her, så er det faktisk helt og aldeles fornuftigt at køre i. Eller endnu bedre nedad, ligesom her. Ikke? Men det kan man snilt gøre, uden det er alt for hårdt. Så jeg kan følge med fuldblods fra foran. Oj, han laver tricks, gør han. Åh, det fortryder jeg med det samme det her nu. Nu har jeg skiftet forkert. Men også, at man er i low assist. Men den gik faktisk. Hvad var det for en baghjulsdans, du fik lavet der? Ja. Ja, ja. Jeg er fuldt bare med. Og så satte han fra mig. Oj, den rider altså som en drøm, den her cykel. Meget agil. Allrighty. Så ned på en meget tørne nedkørsel ser det ud til. Så klarer vi den lige lidt med ro her. Ny cykel og alt det der. Kurt han shredder. Og så er det kæberasleren. Yes! Længere pedalarm. Det er noget helt andet det her end en fuldblods. Når man ikke lente lige så meget som man bare er vant til, så presser man den skud. Jeg tror, man tager den fra snotten. Ui. Meget agil også til at sætte af. Ja, man kan godt mærke, at man har ikke de der 25 kilo til at hænge mellem benene, som man ellers er vant til jo. Så lidt puller. Nu er det tid til noget rigtig dumt. Herover der er den, der hedder Knollen, som er sort. Som vi egentlig aldrig rigtig har kørt sådan før, fordi den er... Jeg vil ikke sige umuligt. Den er rigtig, rigtig svær teknisk, så går den bare opad. Men nu prøver vi så det her traction her, hvor man her et klik ind, så skulle det være som om i bagdæmperen, som man så ikke kan se, så skulle det være som om, at der bliver sat en ekstra token i, så vidt jeg har lært, og helt ind der, så skulle den være låst til omkring 100 mm effektivt, hvor normalt så er der 155 bagpå. Så det må vi se, om jeg kan mærke forskel, når jeg klatrer. Godt, lad os prøve at se. Og vi er allerede i for høj gear her. Jeg kan godt mærke allerede nu, at den er noget mere stiv. En lille fod nede. Det var der næsten ikke nogen, der så. Åh, der fik jeg lige et bjørnemærke bagpå. Jeg kan ikke vende mig til den her over, at man skifter omvendt. Så er man i alt for høj gear. Ja, fordi her hjælper den jo faktisk fint opad.
Lad os prøve at se, nu kommer det der, det her lille bitte sving herover. Det har jeg altid hadet til min dårlige side, nemlig. Kom så. Ja tak. Altså, man får fin assist heroppe af. Indtil videre i hvert fald. Og så går vi rundt der. Okay, så langt, så godt. Ja, ja. Og så kommer vand på bremsen. Og så kommer den her vanvittige stigning herover, hvor jeg tror, at vi skal være i meget lav gear her. Ah, goddammit. Ah, Kurt, han klarer den heller ikke. Gik du også i stå lige? Ah, du gik faktisk i stå før mig. Ja. Så jeg, den vinder. Den vinder. Jeg har kørt over dig jo. Ja, men jeg tror ikke, det er derfor. Nå, og så går det nedad, så skal man gøre sådan her. To gange, så er vi fuldt åben igen. Allerede, det var den forkerte igen. Den er blevet opgraderet, så man godt kan trille den nu. Tak for det. Tight. Ja. Og op igen. Jeg kan ikke engang huske den her. Hvis man kørte den så lidt. Sådan der. Okay. Det var ikke kønt, men vi fik det testet. Og den kan godt kravle op af, og det hjælper det hernede. Tracklock. Absolut. Prøv lige at træde den op her. Og der kan jeg tydeligt mærke, at man faktisk kan race fra. Hold det op. Man kan holde en god fart. Hvor en normal e-bike, den bliver altså på grænse på 25. Det er ikke helt så alvorligt, den her. Selvom Kurt han tramper for at komme med. Nå, nu har vi kørt 9,08 km. Vi har kørt en time og 12, altså ikke aktiv. Og nu er der 63% strøm. Jeg tror, der er rigelig strøm. Fordi nu er vi jo næsten igennem Nordskoven, kan man sige. Der er lige lidt nogle fede nedkørsler, og så lidt småtteri tilbage. Men så er vi faktisk også igennem, så man kunne sagtens nå to ture herude. Og jeg er altså ikke sparet. Med mindre, da vi lavede klatretest før med Tracklock, at den stod på mellemniveau. Jeg kiggede lige ned før, så sagde jeg, den var mellemniveau. Jeg ved ikke, om den også stod på det før. Det finder vi ud af, når jeg kommer hjem og redigerer videoen. Og nu en spurttest. Letvex e-bike 300 watt, 50 newtonmeter, kontra, hvad du har af watt på din? 600 watt, og er det 85 newtonmeter? Ja. Og det er sådan, jeg kører i full mode, og du kører i? Turbo. Det virker færdigt det her. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Værsgo! Ej, pedalgreb! Og så skifter den fandme også den forkerte vej. Åh, du trammer mig godt! Der var sgu et gear mere! Og et gear mere! Ja, tak! Oj, det var kun lige akkurat. Sidste test, det er ekstrembuller, det vil sige devil's drop. Sten og lidt rød og så videre. Så skal vi se, om man kan mærke, at den er anderledes nedad. For der kan man jo selvfølgelig argumentere for, at en fuldbus e-bike, den vil være lidt mere stabil, grundet den har den højere vægt. Lad os prøve at se. Lad os prøve at se, hvad den kan her nedad. Det var lige den første stille og rolig tur. Og det kunne den jo egentlig godt. Okay, vi prøver lige igen. Prøver vi lige midterlinjen. Det var ikke en god linje, det der. Nej, øvbøv. Det er fint nok. Men den er godkendt. Jeg vil lige tage den lidt forsigtigt, når det er en ny cykel, man ikke lige kender. Den knæer også lidt. Det er fint. Der skal jeg indrømme. Jeg kunne godt mærke, at den er meget, meget lettere. Så den står ikke lige så solidt plantet som min normale fuldbøds, den gør. Men det er jo også, fordi man er vant til det, så man lader faktisk bare fuldbødscyklen styre lidt. Her der skal du faktisk bruge din teknik. Og det kan jeg egentlig godt mærke, at det har jeg faktisk savnet lidt. Så jeg tror, nu det er også lige første tur, jeg nogensinde kører på sådan en letvægter her. Når man lige får vendet sig til den, hvis man gør det, så tror jeg, man kan blive et bæst på sådan en nedkørsel der også, og ture endnu mere. Det var en tur rundt i Nordskoven, og lige for at få lidt data på det, for det kan man jo, jeg kører via mit Garmin-ur her, så kan vi se, at vi har i dag, der har vi kørt 17,37 km
Det er en samlet højdemeterstigning på 705. Det har taget os 2 timer og 22 minutter, fordi vi har hygget lidt, vi har filmet lidt, vi har snakket lidt, og så har vi bare, jamen, vi har haft det sjovt, og det er det, vi kører for. Men nu kan jeg så se, jeg har jo kørt den mest på high assist, og lige nu der står der 26% tilbage her. Så der er rigeligt med strøm. Masser af strøm der. Og man kan sige, var det udfordrende? Ja, det var faktisk udfordrende på en anden måde. Det her med, at du skal træde noget mere. Og i starten, der skulle man lige varme op, og så også fordi mit mindset, det var jo stadigvæk til det her med, at jeg kører normalt fuldblods e-bike, og det synes jeg, det er sjovt, fordi så skal man ikke gøre så meget. Man kan fokusere på at have det sjovt nedad, og det er det, jeg rigtig godt kan lide. Det her, det henvender sig nok til dem, som synes, at det også godt må være udfordrende, man godt må få lidt sved på panden, men også dem, som godt kan lide, at man kan manøvrere meget, meget snappy nedad, fordi det skal jeg love for, den kan. Specielt, når der kommer nogle hurtige små swing switchbacks, eller hvad man nu kalder det. Så er jeg virkelig, virkelig overrasket over, hvad det faktisk kan det her, med de her lige knap 20 kilo her. Så det helt store spørgsmål med den cykel her, det er jo også, hvor meget hjælper den? Fordi det her, det går jo i den kategori, der hedder en let vækst e-bike. Og jeg kan klart mærke forskel derude på, at den er mere agil osv. Motoren, jamen den hjælper jo egentlig, den skal, fordi hvis man for eksempel kommer fra en analog, så vil du tænke, den hjælper helt vanvittigt meget. Og det gør den faktisk også, når du sætter den op på high assist. Og high assist vil jeg egentlig sige, er kun nødvendigt, hvis man har en fuldblods til at ligge foran, så man ligesom skal følge med, Kurt. Selvom du kun kører i trail, meget flot. Men ellers så er low eller mid assist faktisk rigeligt til, når det går lige ud, eller en lille moderat stigning. Det var mere nogle af de her meget krasse opkørsler, som vi vil være ude at teste i dag, hvor at der skal den i hvert fald op i high. Jeg synes, at det her letvækst, det har noget helt nyt at byde på, for det er det, man skal huske, ligesom en fuldblods e-bike kontra analog. Det er to helt forskellige ting. Og jeg synes faktisk, at her, jamen der er Scott formået at lave en cykel, som er vanvittigt god til at manøvrere. Virkelig god i luften. Det er beskidende, jeg altså kan hoppe. Det kunne jeg godt mærke de steder, hvor jeg faktisk kunne hoppe, at den kom der faktisk højere op. Så er det det der, vi lige testede på Devil's Drop her til sidst med, at nu skal man faktisk bruge sin teknik. Så jeg tror, hvis jeg var ude et par dage inden den her test her, så tror jeg, jeg havde vendet mig langt mere til den, og så kunne ture og give endnu mere gas. De har altså ramt noget fuldstændig rigtigt i den her med lavere vægt. Der er stadigvæk masser af power på. Og så også den her med manøvrabiliteten og den måde, altså, jamen, altså det er jo ikke en video om selve Scott-cyklen, men rammen og det hele, det kan altså et eller andet. Så jeg synes, jeg tror, at jeg vil give den 2 thumbs up ud af 2 i letvægtsklassen. Nu kan man så også sige, at jeg har ikke så meget andet at sammenligne med, men det her er jo en af de letvægtere, som man har 50 Nm, hvor man kan få en med 60 fasure. Og så er det også Bosch SX'en på de her 55 Nm, som ligger lige imellem. Så er der noget med watt og så videre, det gider jeg ikke til at gå mere ned i. Bottom line, det er, behøver man mere kraft end det her? Jamen, man kan sige, hvis vi nu tog en dag herude, sådan en som mig, der godt kan lide at køre nedad, og vi så skulle ligge i træningsområdet og køre op og ned og op og ned hele dagen, så kunne det godt være, at man måske ved foretræk, der var lidt mere power, men omvendt, så går man på kompromis med noget nedad, fordi hvis jeg kunne få den her manøvrabilitet til hverdag, så vil jeg være fantastisk glad. For jeg kan godt mærke, at en fuldblods e-bike, den er lidt mere tung, men også dermed retningsstabil. Men det er jo der, hvor at der er noget, der hedder teknik. Det har jeg hørt, det skal man gerne have noget af. Og hvis man får teknikken på det der, det har jeg jo lidt glemt, for nu lader jeg bare min fuldblods e-bike arbejde for mig. Men da jeg havde min gamle analog, der var jeg jo langt mere opmærksom på det her med at holde den retningsstabil. Så jeg vil sige, det her, det kan noget. Og jeg tror også, at for at være helt ærlig, letvægts EMTB'er, de er kommet for at blive, specielt her i Danmark, hvor vi ikke har kæmpe store bjerge, vi skal kravle op over. Igen, nu har jeg nogen af 20% tilbage. Det er rigeligt til sådan en tur her. Og jeg tror snilt, at hvis man bare havde kørt på midtassist hele turen rundt, så kunne jeg sagtens klemme 40 km ud af den, uden problemer. Så det helt store spørgsmål nu, er det her noget for mig? Det kunne det faktisk godt blive. For det kræver en tilvænning. Man skal lidt glemme, hvor nemt og huha fuldblods e-bike er at køre på. Det er også hårdt, for nu kan vi prøve at se, nu har jeg kørt rundt på den her i dag, hvor jeg synes, jeg gav den okay gas osv. Og mit Garmin-ur siger, at jeg har forbrændt lige knap 1100 kalorier. Hvor på min normale fuldblods e-bike på sådan en tur, der er det nok 950 kalorier. Så ja, hvis jeg havde den her i noget tid og begyndte at tilvænne mig den osv., så tror jeg faktisk, jeg kunne blive virkelig vild med det, fordi nu lever jeg bare i min luksusverden. Jeg har været vant til fuldblods e-bike. Jeg vil sige, at den er hammerfed at køre på. Der er rigeligt med trækkraft i. Der er masser af batteri. Jeg tror ikke, jeg kunne forestille mig, sådan som jeg kører lige nu, at jeg skulle bruge en range extender, medmindre jeg er ude med klubben, som kører med fuldblods e-bikes. Så det kan godt være, at tungen kom lidt ud af munden, og man havde brug for et ekstra batteri. Men alt i alt,
super fedt, og tak til Scott Sport Danmark for at jeg må låne cyklen og prøve den, og så håber jeg, I synes, det var fedt at se med. Kan I hygge jer?